EM er jo lige om lidt. Jeg tror, at den her video den kommer op den, ja, den 6. juni, tror jeg, den går. Og så er der EM om 5 dage, når vi ser det her. Så vi fokuserer lidt på EM. Vi skal også lave også nogle andre nyheder nu. Jeg er lidt foran med min fodboldvideo. Jeg har lavet rigtig mange quiz på den kanal. Og det er bare, det var sådan set, at jeg bare kørte det bare igennem. Men nu skal vi fokusere lidt på EM. Og jeg skulle faktisk have lavet en video for en dag siden. Men nu har jeg endelig taget mig sammen til at, lave den. Prøv lige at se her. Frankrigs trup til EM. Frankrig er favoritter til EM. De vandt EM 2016. Nej, det vandt de ikke. De kom i finalen på hjemmebane 2016, hvor de så tabte til Portugal i finalen, hvor Ronaldo blev skadet, hvor Eder han scorer i finalen. Den burde de have vundet den. Der burde de have vundet på hjemmebane. Så det var selvfølgelig et stort nederlag at tage på hjemmebane der, når de så kom i finalen. Men så vandt de jo, som vi alle sammen ved, VM for 3 år siden i Rusland, hvor Frankrig vandt. Og Frankrig er også kæmpe favoritter. Jeg vil sige kæmpe, de er i hvert fald favoritter til at vinde EM i år. Det er, Frankrig har det bedste hold, og lad os se, hvorfor at de har det bedste hold. Lad os se, hvorfor. Det er stille og roligt. Vi giver på det. Lloris, Tottenham målmand. Ja. Yeah. Og Mandanda, så ham her kender jeg ikke. Men altså målmandsposten, du ved, har du Lloris, har du Neuer, har du hvem der ellers, har du Oblak i kassen. Altså, det betyder ikke det store. Altså, de er altså nogle top målmænd, og selvfølgelig kan du have nogle afgørende redninger, men det er ikke der, at EM bliver afgjort på målmandsposten. Det kan det godt være, men det er, hvad det er, ikke? Målmandsposten, så det målmandsposten er det, vi skal bruge mindst tid på. Sørger vi min computer, den siger, jeg ved ikke, hvorfor den er lort, ikke? Nå, okay. Vi går det videre. Varane går der i forsvaret her. Han er jo Real Madrid god. Vi ved alle sammen, hvor god han er. Vi ved også, hvor god han er i FIFA. Jeg kan I høre den her lyd, den larmer? De er sådan, det er ikke noget, jeg ved. Varane, en kæmpe god. Han behøver vi slet ikke snakke om. Og så der har med den nye Julius Kunde. Han er ikke så gammel, hvis jeg husker rigtigt. Han er vist det nye, helt store, giga-oste-forsvars-gudetalent, som de kan vel gerne have fat i alle klubberne. Så det bliver spændende at se, hvor han skifter til. Han er vist en up-and-coming kæmpe god. Ham kender jeg ikke, men han er vist en kæmpe god. Så er der Dinje her. Han er venstre bak i Everton. Det er ikke den største mis, men det synes, om han måske er første valget på venstre bak. Nej, okay, det er han nok ikke. Er Theo ikke med? Er Theo en anden ikke med? Hallo? Det er løgn. Det er løgn. Er han ikke med? Er min angivet ikke med? Theo? Det er han ikke. Han er ikke med, Theo. Hvor gammel er den her Theo her? Ja. Han er så ikke med, åbenbart. Theo Hernandez er ikke med. Holy shit. Nå, vi tager den her. Okay. Dinje er så venstre bak. Pavard spiller bare. Han er en kæmpe god. Han er en kæmpe god. Pavard, han scorer også der mod Uruguay, tror jeg. Nej, mod Messi, var. Så han er en kæmpe god. Altså, han spiller bare sådan en god. Lucas Hernandez, han er så også med. Brugeren er altså ikke med. Theo Guden Vesterbakken i Milan, han er så åbenbart ikke med. Det er fuldstændig vanvittigt, han ikke er med. Men de har så mange gode, og Deschamps kan så åbenbart bedre lide Dinje. Og så bliver det ikke noget problem, at de er værd. Du kan se, så selvom de ikke har en Dion Anders med, så har de bare en anden kvalitetsmand. Ikke? Hurtigt videre. Kim Pembe, han kender vi jo fra PSG. Han er også en kæmpe gud. Så han der rammer i hvert fald toppen i midterforsvaring. Varane, Kim Pembe, og så længere gæden. Midterforsvaret også for Barca, han er også okay, og Lucas Hernandez, han er også udmærket i Bayern, ikke? Han er heller ikke helt dårlig, vel? Så har de en til midterforsvaret, Tua i Chelsea er i Champions League-finalen. Måske de vundet Champions League-finalen, når jeg har når jeg laver en video her, og min datter, hun er utilfreds over, hun ikke er med til EM, derfor går hun amok ud i forsvaret, ikke? Ham her kender jeg ikke. Du bruger aldrig, hvad fanden hedder. Ham kender jeg ikke, men så skal man følge med i, hvad der sker i Lyon, og det følger vi ikke så meget med i. Jeg er lidt ked af min datter, hun giver den gasbrudus, men det er der ikke noget at gøre videre. Vel? Nå, vi er hurtigt videre. Det kan godt larme, når vi laver video. Pogba, kender vi United jo. Pogba, han plejer at være bedre på landsholdet, end han plejer at være for United. Ikke fordi Pogba er dårlig for United, men vi har store venner til Pogba, og jeg synes aldrig rigtig, han rammer på bandniveauet. Vel? Men Pogba, ham kender vi, han er en kæmpe god. Ikke, når han tager sammen. Sissoko i Tottenham, kender vi ham. Og hvis du ikke kender Sissoko i Tottenham, så kender du ham i hvert fald fra FIFA, hvor han er et monster. Dårlig rating, men et monster. Og så kender vi Kanté. Min datter skændes med FIFA. Vi kender Kanté fra Chelsea.
Jeg kan ikke sige andet mere end det. Han er verdens bedste defensive midtbanespiller. Det er også finalen med Chelsea her i Champions League. Verdensmester sidst, og så videre, så videre, så videre. Kanté, kæmpegod. Det er der ikke noget at sige til. Rabiot, han er også en lækker mis. Der var også snakket om, at han skulle til United. Han spiller Juve. Rabiot er også en kæmpegod. Han spiller PSG før. Også en super, super lækker mis. Ikke? Du kan bare sige her, altså, det er bare på alle pladser. Det er bare den øverste hylde på alle pladser. Der, ikke? Det er bare... Og hvis der ikke er mulighed, og hvis der ikke er nogen, der kommer ind, der, hvis der er nogen, som taber sutten lidt, så er der andre, der kan komme ind og levere varen, ikke? Tolisso er også en lækker mand i Bayern igen. Altså, jeg synes bare, det er bare, Frankrig er favoritter, for de har det bedste hold. De har det. Giroud. Deschamps, han elsker Giroud. Jeg ved ikke, om Giroud, han skal spille. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til, om han skal spille, fordi lad os sige, de andre angriber. Griezmannen, han har stor stjerne på fransk landshold. Mbappé skal selvfølgelig spille. Coman, han skal nok ikke starte inden Coman. Lemar, han skal nok heller ikke starte inden for det tumlede. Skal Dembélé starte inden? Det ved jeg heller ikke, om jeg er sikker på. Men altså, Mbappé, Griezmannen, Ben Yedder. Shit, han er også et monster, ikke Ben Yedder? Benzema. Og så er der ham der, Thuram. Ham kender ikke så godt. Men altså, prøv lige at se en greb. Benzema, Ben Yedder, Mbappé, Griezmannen. Shit, man. Det er et ubehageligt hold, det her, gutters, og de er, jeg vil sige, klar for rigtigt. Glem mig til at se odds. Jeg glemmer til, når vi skal kigge på odds. Vi skal kigge på nogle odds, så har jeg lovet sig med, vi skal kigge på nogle EM odds. Og Monica Frankrig er favorit også på odds. Vi siger tak til Frankrig, gutters. Sådan her til Frankrigs trobåde. Det er en ubehagelig trob, gutters. Det er ubehageligt, og Frankrig er favorit til at vinde. Jeg håber, at Frankrig ikke vinder, fordi nu kom de i finalen 2016 og vandt de VM. Jeg synes, det var lidt kedeligt, hvis de både vinder VM og så EM i træk. Så det har altså været tre finaler i træk, hvor de så vinder to af dem. Jeg håber ikke, Frankrig vinder. Det vigtigste er selvfølgelig Danmark. De kommer langt i EM. Og så det næst vigtigste for mig er, at Frankrig ikke vinder. Jeg tror, der er mange, der håber, at Frankrig ikke vinder, medmindre man hedder Gaming Willy. Så det håber vi på. Psykopatisk trup, de har. Sorry for min datter, hun gav en gas. Men det er ikke noget at gøre ved. Godas, vi ses på grillen. Og husk, når den her video kommer op, så er 5 dage til EM, og så går vi EM af mok på kanalen. Vi ses, Godas. Hej.